man kan sige, at alt ved det mentale sundhed, hjernefunktion osv., det får lidt nyere om viden, at luftforurening også har en stor effekt der. Der er rimelig god bevis for, at der er påvirkning, om man så må sige, både i hvert fald først og sidst i livet, at det påvirker den kognitive funktion hos børnene, især hvis de er udsat i fostertilstanden, og også i de første leveår. Og der er også meget, der tyder på, at tidlig demens kan være et resultat af udsættelse for partikel- og anden forurening. Det kan måske illustreres af et studie, som vi har lavet med hensyn til 9. klasses afgangseksamen, hvor vi så på partikelforurening ved bopælen og fandt, at hvis man var meget udsat for netop de her fine partikler på sin adresse, så var der en sammenhæng med en nedsat score ved eksamen, altså sådan i størrelsesorden en halv karakter lavere fra lav til højt udsættelse. Så altså en ret betragtelig effekt, kan man sige.